Hej og velkommen til Stefan og Thomas video om lungedissektion. Vi vil starte med at lige hurtigt forklare, hvad der er i hele det sæt organ, vi fik af vores lærer. Og vi kan se heroppe, er der blevet cuttet op ved struben. Så har vi spiserøret, der går ned, har en lunge på hver sin side. Så har vi hjertet her, og så har vi leveren hernede. Hvis man puster luft ned i spiserøret, vil man kunne se, at lungerne vil puste op, ligesom det gør i en normal krop. Og ja, så har vi hjertet. Ja, det er sådan set det. Hvordan fungerer lungerne? Når man trækker vejret ned i lungerne, vil ribbenene trække sig ud, som vi kan se her. Mellemgulvsmusklen vil trække sig ned, og derved vil der blive skabt et undertryk i lungerne, og derved vil det altså blive større, så det vil blive fyldt med luft. Modsat, når vi så ånder ud igen, så vil mellemgulvet skubbe op, ribbenene vil trække sig ind igen, og der vil blive skabt et overtryk i lungerne. Hvordan fungerer lungerne? Det der sker, det er, at luften kommer ned igennem spiserøret, og kommer ned i lungerne, og kommer ned i nogle små rør, der ligger ned i lungerne, som hedder bronkier. Og bronkierne, de fordeler sig ned i lungerne, og så når det bliver mindre og mindre og mindre, og når det bliver små nok, kalder man dem for bronchioler. Og nede på enden af bronchiolerne sidder alveolerne. Og det er fra alveolerne, at ilten bliver overført til blodet, ud til de røde blodlegemer, og derfra kommer ud i kroppen. Det er også der, at ilten kommer til, eller CO2'en kommer tilbage igen, og bliver pustet op igennem bronkierne. Så det eneste bronkierne og bronchiolerne og alveolerne gør, er at transportere ilt fra blodet og til blodet, og derfor kalder man det et blindt system. Hvordan hænger hjertet og lungerne sammen? Fra lungerne bliver ilten overført til blodet og løber via nogle vener ind i hjertet her. Og fra hjertet bliver det så pumpet ud i kroppen via nogle arterier heroppe. Når ilten så er blevet brugt, kommer CO2'en tilbage til hjertet her og bliver pumpet ud igen af lungerne af nogle arterier her.